Vi gør lige det nu, at vi sender vores chauffør, han står op bagved, han har sit kamera i gang. Så vender vi front mod ham, vi får sat et lys ned på publikum, og så tager vi et billede, som vi er så alle sammen, som vi sender på vores Facebook, og så når I engang kommer væltende hjem i nat klokken 4, så kan I tagge jer selv på den. Et øjeblik, kom, lys på. Yeah.